stress. Okay, så jeg har besluttet mig for at lave den her videoblog-ting. Jeg har gjort det før. Problemet er, at jeg stort set aldrig har noget at sige. Det her er ingen undtagelse, jeg bliver spammet på Facebook lige nu. Det er vildt distraherende. Så anyways, jeg har fået lavet sådan noget blondt med mit hår. Og det var egentlig meningen, at det skulle være sådan noget ombre hår, der startede heroppe fra, og sådan blev lysere ned mod bunden, men det blev bare til det her indeni. Og så er det blevet lidt lysere rødderne og sådan noget. Men det var overhovedet ikke det, den her skulle handle om. Egentlig så laver jeg den her video, fordi jeg gerne vil øve mig i at lave indhold. Og jeg vil også gerne prøve at lave videoer og redigere dem. Og jeg tænker, at en vlog måske ikke var den værste idé nogensinde. Så nu kommer det her på min blog, og så må jeg se, hvad jeg synes om det, når jeg har lagt den op. Der sker nok det, som der altid sker. Som er, at jeg sletter videoen efter noget tid, fordi jeg synes, det er pinligt at sidde her. Noget andet, jeg tænker, der kunne gå ind og blive et problem for alt det her vloggingsværk, udover at jeg synes, det er enormt pinligt at sidde her, det er, at... Hvad var det, jeg tænkte på? Jeg har virkelig ikke noget at sige. Okay, jeg laver bare en vægttab til træningsopdatering. Så hvordan går det med vægttab? Jo, jeg har spist kage 4 dage i træk, og jeg har spist kage flere gange om dagen. Jeg har spist chokolade, jeg har spist saugadjus, som er sådan nogle små frityrestegte, det lyder sådan ikke, ting med fyldt i, så er det sådan noget kylling eller kød eller sådan noget. Og så har jeg ikke trænet. Jeg har faktisk kun været nede at træne 1 gang, siden jeg kom herned. Det er 300 gange færre, end jeg havde regnet med. Jeg skal snart hjem til Danmark, og jeg overvejer at blive her en uge mere. Selvom jeg er nervøs for at gå glip af ting i studiet. Jeg glæder mig virkelig meget til at starte på det studie, så det betyder virkelig meget for mig. Nu har jeg selvfølgelig ikke skrevet, hvilket studie jeg starter på, tror jeg nok, på bloggen. Men jeg starter på medievidenskab, efter jeg har læst psykologi i 2 år, fordi at jeg godt kunne tænke mig at lave noget tv eller fotoværk, tror jeg, måske reklame. Og jeg er virkelig træt af psykologi, så jeg tænker, at nu er det tiden, det er nu, mens jeg er ung, at jeg skal gøre sådan nogle ting, og jeg skal ændre uddannelse, og jeg skal prøve noget nyt. Så det er det, vi gør. Simpelthen. Det er simpelthen det, vi gør. Så må vi se, hvordan det går. Jeg tror, det kommer til at gå fint. Jeg ved det ikke. Jeg er lidt nervøs. Men egentlig er der ikke så meget ved at sige. Det var sådan det. Det var min første videoblog-ting, tror jeg. Ja, hej hej.